Hej alle sammen, mit navn er Cecilie Pres, og i dag der vil jeg vise jer, hvordan I laver det her super klamme zombie Halloween look. Det første vi starter med her, det er noget flydende latex og en vatpind, og brug endelig en vatpind, fordi hvis du bruger en pensel, jamen så er den ødelagt bagefter, fordi det klister sindssygt meget. Og så tager jeg en Kleenex her, det kan være en serviet, hvor jeg ligesom lige skiller lagene ad, så vi får sådan lidt tyndere lag. Så tegner jeg her under øjet med den flydende latex, og det kommer lidt an på, hvor du vil have din sår henne. Men jeg laver det her sår under øjet, så jeg tegner bare ligesom en trekant, og man laver det bare så stort, som man selv synes, sådan, så det passer til jamen, størrelsen på ens sår. Og så putter jeg så et lag af det her stykke papir på og ovenpå, og så klister det selvfølgelig fast. Og det er faktisk bare sådan her, man fortsætter, og det gør man bare sådan 3-4 lag, alt efter hvad man lige synes er passende. Jeg prøvede at lade være med at lægge latexen helt op til øjet, fordi at jeg skal nemlig sådan have lavet en revne ned, kan man sige, fra øjet af. Og det gjorde det hele lidt nemmere, da jeg ligesom skulle hive den her revne, fordi ellers så ville det være klistret rigtig godt til ens øje, og sådan, man vil helst ikke have latex i øjenvipperne og sådan noget. Det ville være noget brud. Derudover vil jeg også godt have et sår sådan nede på kæben, så der tager jeg igen bare og tegner med noget latex, og så lægger jeg en Kleenex ovenpå. Og der laver jeg også igen altså 3-4 lag, fordi det gør det bare lidt bedre, når man ligesom sådan skal rive hul i såret bagefter. Det sidste sår, jeg laver, det skal slet ikke være lige så perfekt som de andre. Som I kan se, så lægger jeg bare sådan en klat latex i panden på mig. Og så tager jeg sådan et stykke af Kleenexen og lige krøller det lidt sammen. Og som I kan se, så bruger jeg lige fingeren til at skabe lidt tekstur til såret her. Det skal bare være sådan en lidt klam bule, der buler ud fra panden. Så kommer vi selvfølgelig til, at vi skal have en rigtig klam hudfarve. Jeg blandede sådan lidt af den røde og lidt af den blå, og så blandede det så sammen med min foundation, sådan, så det blev sådan en lidt lilla, grønlilla-agtig farve. I det hele taget er målet bare at se død og klam ud, så man kan også bruge en grøn, hvis man har det. Men bare prøv at blande en farve, og så startede jeg faktisk med at dyppe min pensel kun i farven, og så ligesom lægge en masse sådan pletter på mit ansigt, fordi man vil jo gerne have en sådan hudfarve ret ujævn. Og så bagefter gik jeg ind med foundation og lagde det sådan ovenpå. Og det her step, det er nok det, der tager allerlængst tid, fordi du vil gerne ligesom have, at din sådan hudfarve ser så ulækker ud som muligt. Og selvfølgelig også husk at trække det ned på halsen, og bare gå ind over det en masse gange, og sørg for at få lagt en masse af de mørke farvede pletter, sådan, så det ser rigtig klamt ujævnt ud. Og alt efter hvilket kostyme man har på til det her look, så kan man eventuelt også putte lidt af den her maling ned på ens tøj, sådan, så det også bare ser slidt og klamt ud. Og ja, jeg putter det selvfølgelig også ud på ørerne, fordi man skal jo ikke have alt for stor farveforskel, det vil se lidt mærkeligt ud. Men ja, igen, I kan se, jeg blender bare rigtig, rigtig meget, sådan, så det ser selvfølgelig ikke naturligt ud, men sådan ser det næsten til naturligt ud. Så når vi lidt til det spændende i det her look, og det er at skulle lave de her sår. Og som I kan se, fortalte jeg jo før, at jeg ikke puttede latex helt op til øjet, da det nemlig ville gøre det nemmere, når man skulle til at rive den her revne ned fra øjet. Så I kan se, det er sådan noget rigtig pillearbejde. Det er bare sådan at sidde og nulre lidt, og så til sidst, så burde man få hul nok til, man kan rive den her revne. Og den kan jo selvfølgelig være så lang, som man selv har lyst til. Og som I kan se her på kæben, der bruger jeg en pincet til ligesom at få hul, fordi det, sådan, det var ret svært ellers. Men man skal virkelig passe på, fordi huden er jo lige inde under din latex. Bare sådan, så man ikke laver et sår på sig selv også, for det er jo ikke meningen. Men som I kan se, når man så først har fået hul med pincetten, så er det nemt nok lige at sidde og pille resten med fingrene. Da jeg så ligesom har lavet vores sår, som vi vil have dem, så går jeg ind med min hudfarve igen, bare lige at gå ind over sådan, så igen, at de sådan blender lidt mere naturligt ind i huden, og derefter så skal vi faktisk til at male blodet. Og som I kan se, så starter jeg faktisk med at bruge en sort farve, fordi det skulle gerne være sådan meget mørkerødt, fordi det skal jo ligne, at det er sådan dit rigtige kød og blod. Så jeg starter med en sort sådan basefarve, og så putter jeg noget rødt ovenpå. Det her det er noget, jeg gør rigtig, rigtig mange gange, og det er simpelthen for at få det til at se mere sådan ægte ud. Så ja, bare gå ind i alle revner, du overhovedet kan finde, og så lægger jeg faktisk også lidt over øjet sådan på øjenlåget, fordi man har jo ikke kun blod i selve såret. Og så tog jeg min finger og blendede det lidt ud, sådan, så det så ud, som om det bare var lidt utværet blod og sådan klamt. Så ja, det gjorde jeg faktisk på alle de sådan sår og revner, jeg nu havde i ansigtet, og det er bare igen lege lidt med det, fordi det her det er jo det sjove step, hvor det skal se klamt ud.
Og som I kan se her, jamen, så endelig læg det blod sådan udenom såret, eller sådan i det hele taget dit ansigt, fordi det får det også til at se mere ægte ud, for som jeg sagde lige før, du har jo ikke kun blod i selve såret. Og ja, så bare brug dine fingre til lige at blande det lidt ud med, så det ikke sådan ligner, at du bare har sådan blodpletter, men at det rent faktisk ser ud som om, at det er udtørret blod. Så er jeg kommet til mit andet sår, og som I kan se, så hiver jeg lidt i sådan min kind, sådan så at revnen åbner sig lidt, fordi jeg vil jo gerne have farvet hele revnen, så det ikke ser sådan mærkeligt ud, jeg har en bare plet. Og I kan jo også se her, at jeg også igen lægger lidt blod udenom såret, og så blender jeg det sådan tvært lidt ud på hagen. Igen fordi det skal ligne, man har nogle blå mærker, og der er blod over det hele, og det hele taget bare rigtig, rigtig ulækkert. Og det her lille sår, sådan, eller bule, jeg har oppe i panden, der tager jeg også bare noget sort og noget rød maling, og så putter jeg det bare på, og så igen bruger fingeren til at tvære det ud med, så det ser endnu bedre ud. Og det bedste ved det hele ved at lave de her sår, det er faktisk næsten, at det behøves på ingen måde at være perfekt. Altså jo mindre perfekt, jo bedre vil jeg næsten sige. Og som I kan se, så ligger jeg også noget blod rundt om mine læber, og jeg tværer det ud igen. Altså sådan bare ligge en hel masse blod, så det kommer til at se klamt ud. Og i mundvigerne sådan, så ligner jeg selvfølgelig også har blødt lidt ud af munden. Så blend det ud og blend det ud, og læg blod, hvor du synes, at det kunne være sjovt. Jeg ligger også sådan blandt andet lidt i panden, sådan, så det igen ligner, at jeg har fået et blåt mærke, og ja, altså bare leg lidt med det, fordi det er faktisk rigtig sjovt. Det kan godt komme til at se rimelig livagtigt ud. Når jeg så sådan ligesom føler, at min sår er ved at være okay, så tager jeg en sort farve, og så putter jeg den lige under min kindben. Og det er simpelthen, fordi vi vil gerne have rigtig mange skygger frem i dit ansigt. Og det er igen det, der er med til at gøre det rigtig, rigtig klamt at se på. Og jeg lægger også noget her, sådan, så ligner jeg bare rigtig sorte render under øjnene. Og selvfølgelig tvær det ud med fingrene igen, så det får en sådan naturlig skyggelook. Og alt på halsen skal også tegnes op. Det er det, der gør, det ser rigtig klamt ud. I det hele taget, skyggerne, de er ret vigtige for det her look, fordi man bare ser sådan syg og klam og ja, ulækker ud. Og nu er vi nok kommet til noget af det allersjoveste ved det her look, og det er simpelthen det her sådan kunstige blod. Som I kan se, så tog jeg det på min pensel, fordi det synes jeg var lettest at styre. Og det skal jo selvfølgelig bare ind i alle mine sår, og det skal udenom sårene, og det skal bare tværes ud over det hele. Og ja, altså igen, det behøves overhovedet ikke være perfekt, tværtimod. Og faktisk så blandede jeg den her kunstige blod op med lidt vand, og det gjorde, at jeg bedre kunne få det sådan til at flyde ned af ansigtet, så det for eksempel lignede tårer, eller det lignede rigtig blod, der var løbet ned. Og ved det her step er det også vigtigt at huske, at man behøver ikke kun have blod i sårene. Som I kan se, så putter jeg det også lidt andre steder i ansigtet. Og lige her er der et godt eksempel på, hvor jeg har blandet det op med lidt vand, sådan, så det kommer til at løbe ned af kinden på mig. Men ja, bare put blod, hvor du lige føler, at du kunne være realistisk. Jeg putter lidt ned af halsen, fordi at mit sår kunne være ligesom løbet lidt, og så tværer jeg det ud med mine fingre. Og lidt i mundvigerne, altså bare leg med det og få det til at se realistisk ud. Jo mere blod, jo bedre. Det allersidste, jeg gjorde ved det her look, det var faktisk at give mig selv næseblod, og det så virkelig, virkelig klamt ud. Det kan virkelig anbefales, bare lige sådan at tegne sådan lige ved ens næsebor, for det ser ulækkert ud. Og her kan I selvfølgelig se det færdige resultat. Jeg har også gjort mit hår rigtig dejligt fedtet, så det i hele taget bare ser super klamt ud. Jeg håber, at den her tutorial kunne give jer lidt inspiration til, hvordan jeres Halloween look skal se ud i år. Det var i hvert fald alt for den her video, og nu må I have en rigtig god Halloween. Hej!